Og så skal vi på museum igen. Arkens åbningsudstilling er malerier og akvareller af Emil Nolde. Men hvem var han? Ja, det har vil jeg begge se lidt nærmere på. Åbningsudstillingen her på Arken er med Emil Nolde. Den er opbygget over temaer og ikke kronologisk, og det virker godt. Man har fra museets side ønsket at give et lidt anderledes og nyt billede af Nolde og hans kunst. I 1867 blev Emil Nolde født i landsbyen Nolde, lidt sydøst for Tønder. Hans forældre var bønder, og de gav ham navnet Emil Hansen. Først i 1902 tog han selv navn efter sin fødeby Nolde. Holger Rindberg, tak fordi du vil se os og snakke lidt med os, selvom I har vældig travlt lige her før åbningen. Det vi godt vil snakke lidt med dig om, det er Emil Nolde. Det er ham, I lægger ud med her, som jeres første udstilling. Og han er jo født tysker, men blev dansker ved genforeningen i 1920. Og man kalder ham den dansk-tyske maler. Hvad følte han sig selv som? Var han tysker eller dansker i sit sind? Og det er nok mest danskerne, der kalder ham dansk-tysk. Tyskerne kalder ham nok tysk, som sådan, ikke? Og der er ingen tvivl om, at Nolde selv følte sig. Hvis han skulle vælge, ja, det er i hvert fald mit bud på det, det er nok, at han har følt sig mere tysk. I hvert fald ud fra et kunstnerisk standpunkt eller synspunkt, fordi det, han hele sit liv talte om og stræbte efter, det var at skabe en ganske særlig tysk kunst. En kunst, en germansk kunst, der var groet ud af den tradition, som han selv mente var den største kunstneriske tradition i Europa. Og der har Danmark nok ikke så meget at sige på den måde. Det han ligesom var, det han selv skrevet om i Mein Leben, det var, at det Danmark gav ham, det var hans kone, som også betød jo altså utrolig meget for ham. Om end nok ikke så meget som hans kunst. En af Emil Noldes kunstneriske grundtanker var, at kunsten skulle skabes indefra og uden forstandens indblanding. Den skulle udelukkende skabes ud fra følelser. Emil Nolde var blev udlært billedskærer og tegner, men hans kunstneriske uddannelse eller baggrund. Hvad var det? Havde han egentlig nogen kunstnerisk uddannelse? Nej, han var jo altså på den måde autodidakt. Ikke? Han var på et tidspunkt, han var jo i Frankrig, og han rejste i virkeligheden på sådan en dannelsesrejse eller uddannelsesrejse rundt i Europa, og var blandt andet på et tidspunkt omkring 1900-1901 i København, hvor han ganske kort var på Zahrtmanns malerskole, som jo var i en oppositionsmalerskole, ikke? til Kunstakademiet herhjemme. Og hvor fynboerne også, Peter Hansen blandt andet, og Johannes Larsen blev uddannet. Og hvad det har betydet for ham, han var der. Emil Nolde var lidt af en enspænder i begyndelsen af sin karriere som kunstner. Men da han efter et kort bekendtskab blev gift med den danske skuespillerinde Ada Vilstrup, bliver hans liv helt forandret, og hans billeder bliver de farvestrålende kompositioner, vi kender i dag.
København er han tilsyneladende ret hårdt spændt for psykisk. Han er ret ulykkelig. Han taler hele tiden om, at han ingen venner har, at han ikke kan møde mennesker, og han altid føler sig udenfor. Han går faktisk så langt, at det er meget sødt, at han sætter kontaktannoncer i avisen efter unge kvinder. Og der kommer flere på besøg. Da så endelig den rigtige kommer, en eller anden utrolig skønhed at stille op, så bliver han fuldstændig lammet og kan ikke sige tre ord. Og det ender altså med, at hun simpelthen vender om og går sin vej igen, for hun kan simpelthen ikke slå noget af ham. Hvordan går det med hans maleri i den periode? Får han malet noget? Han forsøger, men det er ikke meget. Lidt hist og lidt pist, men det er ikke noget, der er ved at tale om rigtigt. Men det er jo også det, han bliver frustreret over. Ja, selvfølgelig. Altså, han kan ikke skabe og vise. Der har nok starten her på et af hans store problemer. Altså, man kan for eksempel sammenligne med sådan en som Krøyer herhjemme, som stort set kunne rejse til et hvilket som helst land i verden, slå sin stafeli op og male et godt billede. Nolde havde det jo altså ikke rigtig sådan. Der skulle mange år til, før han egentlig erkendte, at han var så bundet til sin hjemstavn, at det næsten kun var der, han kunne skabe for alvor. Han var simpelthen groet fast der, ligegyldigt hvor langt han strak, så strakte rødderne sig efter ham og hørte ham tilbage på plads, ligegyldigt hvor han befandt sig i verden. Så det har været, det er egentlig interessant at erkende, ikke? Men det vi andre har det jo også, så nogle af os kan omplantes meget nemt hele tiden og hele livet igennem, og andre de hænger fast ved nogle rødder. Men det var jo også det, der senere ligesom kom til at betyde alt for hans kunst, på en eller anden måde, ikke? Jo, det gjorde det. Jeg tror i hvert fald, altså man kan ikke forestille sig noget, i hvert fald uden sit als eller sit Uttenbarf eller sit Sebøl. Det er en umulighed. Altså det kan man ganske enkelt ikke. Man kan næsten sige, at de ting, han malede i forbindelse med rejsen til Sydhavsøerne og i forbindelse med Berlin og i hele taget andre steder, de kunne kun komme i stand, fordi han havde sin trygge base derhjemme. Jamen, jeg har næsten indtryk af, når man sådan ser det næsten som sådan en grafisk ting, så har man det der lille center, og der har jeg så en masse små afstikker ud fra, med returbillet på hele tiden. Ikke? Altså, det var simpelthen derfra, at kraften hentedes, og også trygheden til at turde bevæge sig ud og arbejde andre steder, og se andre ting, opleve andre ting. Han var jo ret fascineret for eksempel af Berlins natteliv, af den ekspressive dans og nøgendans i øvrigt. Og en lang række sådan lidt spændende, erotiske og sensuelle temaer ligger jo i hans værker mere eller mindre tydeligt. Og det er jo klart, at han skulle hente det med et eller andet sted. Det henter man jo ikke bare hjemme, jeg vil lige sige, hjemme foran TV'et. Man må ud og opleve et eller andet. Ikke? Så det er klart, at han på den ene side både er en del af det miljø, som var meget hektisk og spændende i Tyskland dengang, men samtidig slet ikke var en del af det. Hang fast ved Ada og ved hjemmet og det trygge. Vi skal også snakke lidt om hans bibelske billeder. Ja. På et tidspunkt begynder han at male bibelske billeder, og det betyder også meget for ham. Var han religiøs? Nej. Jo, religiøst. Han var ikke kristen på den måde, at han var ikke statskirkelig eller troede som sådan på kristendommen. Men han var religiøs. Altså, de emmer jo religiøsitet, de billeder. Han er en troende. At det så er sådan for ham, som det var for en lang række kunstnere, også i århundrede før 20. århundrede, at kunsten bliver vigtigere end religionen. Det er jo det, man ser i romantikken om landskaberne med specialer, ikke? At man forsøger hele tiden at finde Gud et andet sted, fordi man ikke mere tror på den store videnskabelige herre og sådan nogle ting. Så man forsøger at finde ham i stort set alt, hvad man nu kan tænke sig. Men specielt naturen bliver vigtig. Og på det punkt er Nolde jo også romantiker. Det han så gør med de religiøse billeder, er, at han samtidig forsøger ligesom at genfinde en stor stil. Det, man altid har talt om. Den store stil, figurstilen, mennesket fremstillet, og med et symbolsk, stærkt, vigtigt indhold. Og her er det altså det religiøse billede, som bliver taget frem. Vi har nogen med her. Vi har blandt andet det, der hedder Gravlæggelsen med, som er et formidabelt billede, som jeg tror bliver noget af et fokusbillede for publikum, når det kommer her. Thank you.
skal også lidt ind på politikken omkring Nolde. Under krigen, der gjorde han det, der må være hans livs fejltagelse. Han skrev under på en tillidserklæring for Hitler. Og det fortrød han jo kort efter. Kan du prøve at fortælle noget om, hvorfor gjorde han det? Jamen, altså det, der sker, er, at han melder sig ind på et tidspunkt i et lokalt nationalistisk parti, Slesvig-Holsten. Og det er måske også værd at nævne i den forbindelse, at Nolde beregnede, altså han så sig selv måske i højere grad, når vi talte om Danmark og Tyskland før, så regnede han sig i langt højere grad som Slesvig-Holstener, som midt imellem. Og det er det, der nok er ret centralt at være grænselandsfødt. At stamme derfra, det er ikke noget, som bare Nolde, det er noget, sønderjyder kan tale om. At ikke at føle sig statsløse næsten, eller at føle, at man har en anden stat, end den, som alle taler om, man skal tilhøre, enten nemlig den ene eller den anden. Og der blomstrede jo i løbet af 30'erne, blomstrede nazismen op der. Og det, der så sker, er, at det nationalistiske lokalparti, som findes dernede, det melder sig så ind i NSDAP, det nationalsocialistiske parti, og derved bliver Nolde nazist. Det er en utrolig kompliceret tid på det tidspunkt. Jamen, Nolde var jo ikke den eneste, som forsøgte på alle mulige måder at blive anerkendt af partiet. Der var en lang række andre skabende kunstnere og videnskabsfolk, som jeg tror ikke, altså jeg tror i virkeligheden, at mange af dem ikke fattede rækkevidden af det, der ville ske, og var i gang med at ske. Og hver især kæmpede måske desperat for sine ting. Nolde betragtede sin kunst som det vigtigste i verden, og det er ikke underdrivet. Og derfor var det også underordnet for ham, jeg vil lige vil sige politikken næsten, fordi det handlede om, var, at hans værker skulle overleve, og at de skulle vises. Og noget af det, der betød mest for ham, var, at folk så dem, at de kunne, at han blev anerkendt. På trods af, at han også hele tiden taler om, at han gerne vil gemme sig med sine billeder, og folk må se dem, når de engang er redde og alt sådan noget, så betød det også noget for ham, jeg mener. Han deltog også i, hvad skal vi sige, den kunstpolitiske debat, og noget af det, der er blevet trukket frem, er hans antisemitisme. Specielt en antisemitisme, der kommer frem, sådan slår ud i lys lue, når det drejer sig om kunsthandlere, hvor der var nogen, der var jøder. Hvad der var meget naturligt. Men man kan så sige, om det er nogen særlig god måde at beskrive antisemitisme på. Jamen, at vi får jo alle sammen, når det drejer sig om penge og vores liv og levende, så kan vi sige meget grimme ting om andre folk, ikke på grund af deres hud eller deres hudfarve eller alt muligt andet. Så noget er vel. Og antisemitisme, den har jo trivet siden år 1000 eller 1100 i hele Europa, og den er blusset op med jævne mellemrum alle steder. Den ligger simpelthen næsten som noget latent i det europæiske menneske. Klar til at blive ansat når som helst. Den rigtige tiden er der. Under malerforbuddet maler Nolde det, der for mange er toppen af hans kunstneriske virke. Han laver over 1000 af de små billeder, og han maler med akvarel, mest på japanpapir. Akvarellen bruger han for at undgå lugtgener for ved eventuelt kontrolbesøg og hurtigt kunne gemme de små formater væk. Og det er kun ganske få af hans venner, der overhovedet ved, at han laver så mange. Jamen, Nolde er jo i dag højt værdsat, ja. Og stor inspiration for mange kunstnere. Noget han har oplevet det i sit liv? Ja, det gjorde han på sin vis. Det gjorde han efter krigen. Og han var jo sådan set også en meget, altså allerede inden krigen var han en købt kunstner. Han blev købt både af private samlere, og han blev købt af museer. Og han havde mange beskyttere i Tyskland, som forsøgte at hjælpe ham, som beundrede hans kunst. Jeg mener selv blandt nazisterne var det sådan, at han var beundret. Det var kun Hitler, der slog ned en gang for alle til sidst og sagde, at han ryger ud. Ikke? Jeg mener, at som det er meget klogt skrevet i en af artiklerne, så var det heldigt for Nolde, at Hitler havde ham sådan. For vi havde haft det meget svært i dag, hvis han decideret var blevet en nazistisk statskunstner. Så havde vi virkelig haft et problem.
Emil Nolde malede helt frem til sin død i 1956. De sidste 4 år dog kun akvareller. Museet har udgivet et flot og fyldestgørende katalog, og man burde egentlig læse det, før man besøgte udstillingen, for det giver en flot indgang til både de tanker, Emil Nolde har gjort sig, og udstillingens billeder. Man kunne selvfølgelig også komme 2 gange.